Hvad? Hvad er det? Det er et æble. Hvad? Hvad er klokken? Den er 12:30. Hvem? Hvem er det? Det er en mand. Hvad hedder han? Han hedder Hans. Hvis mobil er det? Det er Ahmeds. Hvor længe tager det? Det tager et kvarter. Hvor bor du? Jeg bor på Sygehusvej. Hvordan bor du? Jeg bor i lejlighed. Hvor gammel er du? Jeg er 50 år. Hvor mange børn har du? Jeg har 4 børn. Hvornår spiser du? Jeg spiser klokken 6. Hvorfor spiser du? Fordi jeg er sulten. Hvilken farve er det? Det er en rød farve. Slut.